Hej Cam Girl. Så er nu camet tændt. Nu er det Cam Girl. Jeg ved ikke, hvorfor jeg forestiller mig sådan noget, like velkommen til Casting Couch. Velkommen til Casting Couch, Robin. Hvad så? Velkommen til, folkens. Oh, hej, folkens. Jamen, fuck. Jeg har ikke fået noget hård i hånden nu. Nej, jeg sidder bare og tænker, like, okay, sådan lige den, like, sådan... Ja, det skal, bare lige have sådan en hård hånd, den der. Vi skal sætte skægget, sådan, Wow, jeg shipper jer. Nej, stop. Nej, vær. Jamen, oh hi, folkens, ved I, hvad vi skal? Det er fordi, at der har været en trend med, at man skulle sætte hår på hinanden, og det synes Lasse var en rigtig sjovt. Der har jeg Lasse smagte den her yoghurt, den smager sindssygt godt. Jamen, det er margarine, ikke? Nå ja, margarine, ja, det kan ja, vi også godt kalde det. Margarine. Og ja, så Lasse skal sætte mit hår, og det... Glæder du dig? Skal vi lige have... Hvor meget er du ikke på? Skal vi have lyderen i mikrofonen? Holy fuck, det der ikke. Guys, det der. Hvad tror du, der skal være en klovn eller sådan noget, ikke? Det der, det er jo nok til, at sådan, du kunne se... Du kunne fucking like, male mit ansigt med det der. Det er solcreme, det her. Ja. Åh, hvad for en skal vi først lave på dig? Skal vi lige give dig en mohawk? Jeg har bange anelser. Ja, vi starter lige med mohawk. Hvorfor brugte jeg ikke bare så meget? Det har jeg helt sagt, så du bare skulle gjort. Ja, du brugte det over og sagde, er det ikke tredje gang, du tager mere og sådan noget? Så tænker jeg sådan, nej, jeg mærker du, du får bare sådan en. Har du lavet et røg på bagsiden af mit hoved, eller hvad sådan? Holy moly. Den der æbegrin der. Okay, ja, vis lige kameraet den her. Det vil du selv se, du må godt tage din telefon og bare lige kigge lidt. Er det smukt? Der er sådan lidt hvide klumper over det hele. Men det er fordi, at det ikke er blevet taget ordentligt ud. Men kan du godt lide den her? Jeg elsker specielt den her om bagved. Det kan du ikke rigtig se, men den har fået sådan en rigtig puffy. Okay, giver den nogle spikes, okay? Kan vi også godt finde på. Spikes? Ja, selvfølgelig. Det er jo spiking wax, vi har med at gøre lige nu, Robin. Så der er ikke for det du gør lige nu, ikke? Det føles mere som om, du er i gang med sådan, at lave det om til horn i stedet for. Ja, det gør jeg også. Jeg spiker det. Tro mig, jeg... Jamen, jeg mener simpelthen, at du sådan enhjørning af hornet, sådan du drejer den. Jeg har været på Sodavands diskotek før, Robin. Det skal du have tænkt på. Ja. Så jeg ved godt, hvordan det er, man får alle pigerne med det her hår her. Eller måske. Jeg har ikke brug for heldigvis. Jeg har heldigvis kasami, så... Åh, ja, okay. Åh, hvad? Jeg er ikke engang gået i gang i det urolle nu. Så, hvor tit tror du, jeg har... Du har intet vokse over, Robin. Hvorfor ikke putte noget vokse? Jeg har stadigvæk ikke noget her i hånden. Det skulle da ikke godt. Sådan en pro tip til jer, lige sådan fortalte jer, der er ikke sådan lige bare hej, jeg har ikke sat hår siden jeg var i første G eller sådan noget. Det var det eneste sat, det var sådan mit pandehår, basically. Så du har det hernede. Jeg kan finde, at jeg hører spike, ikke? Jeg kan ikke andet end at tænke abescape. Jamen, der er sådan en abescape hår, der du får den. Det skal bare være sådan rødagtig. Det undrer mig ikke, at det er Lasse, der gør det. Så ej, det er lidt en grim spike, det her, men det er okay. Så kan du lige det her hår. Så er de andre, de er pæne, eller hvad? Jeg tror, at hvis der er nogen, der tyder en fodbold i hovedet på dig, så tror jeg, at vi kunne formå at punktere den. Og det er sådan målet, at man altid skal gå efter. Kan du lide det her hår, ja? Jeg synes personligt, at det her, det klæder dig helt vildt. Jeg synes personligt. Du ligner sådan en af de der hooligans der, der tager sådan til... Det tænker jeg også, sådan en... FCK fodbold kom så... Jo, lo. Det er mega sjovt, jeg elsker det. Det er bare... Jeg ligner en eller anden, ikke? Som hvis du kigger ud på apoteket, ikke? Så vil jeg være dig, der gav dig medicinen, så er jeg bare sådan lidt, like... Spørger du, hvad er der i den? Hvad er det for et stof? Ja, det spørger du ikke ved. Det er min egen, hemmelige formular. Robin, det her kommer måske til at gøre en lille bitte smule ondt, men du skal bare vide, at jeg sætter pris på dig. Så pris på vores land. Hvorfor har du sådan en stor hvid klat her i håret? Du ved, jeg sgu da ikke, har du klattet mig i håret eller sådan noget? Fucking ulækker. Ja, da, okay. Du skal da klat mig i håret. Sådan der. Du, okay, nu laver vi den der. Det var den der. Det mit ansigt af. Du får den der artige skoledreng der, okay? Oh. Lige langt. Det er lige mig, ikke? Du ved, ja. Rolig nu, jeg tager ikke til. Det er nu bare den der, der... Det er ikke fordi jeg har de der gener der siger, at jeg kommer til at få lidt hår, når jeg bliver ældre. Så, du er bare hård. Du er bare i gang med at accelerere det lige nu. Du har fucking meget hurtigt hår lige nu. Hurtigt hår? Ja, det ligner sådan, at du også stukker sådan hovedet ud af en bil med sådan allerede på mange kilometer i timen. Så på sådan... Det gør det værre der, inden jeg kører. Nå ja, det er rigtigt. Jeg kan lige lære dig et lille betræ, det bliver lige hængende. Ja, sådan der. Det er fucking godt. Lige før du har mit hår lige nu, hvad fuck? Nej, hvad? Har jeg dit hår lige nu? What the fuck, man? Okay, nu bliver jeg sådan en rigtig fisk-troll lige nu om lidt, må jeg sige. Fisk-troll? Nu kan jeg godt mærke det. Jeg kan godt mærke fisk-trollen komme frem, ikke? Sådan lidt, ja, du kan godt mærke det. Det bliver sådan lidt lummer i det, godt, ikke? Lummer i det? Ja, sådan lidt lummer. Sådan, jeg skal begynde at lave sådan upassende jokes, eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Det går du allerede. Ja. Hvis det er, jeg slår dig, hvad siger du så? Au. Okay. Au. Det er forkert svaret. Det er forkert svaret. Så siger jeg bare papa. Okay.
Chris Tami sidder bare i baggrunden bare flækker og griner. Som sagt, det ligner, at sådan, hvis du lige laver den der 360 lige om lidt, så kan du sådan vise, hvordan det er, at du har... 360 no-scope. Jamen, så du viser lige hårdt frem. Du viser sådan, hvordan at det her det er hej. Jeg har stukket hovedet ud af en bil, der kører alt for hurtigt på motorvejen. Fuck, det er godt. Fuck, det er fast! Fuck, det er fast, det der hår der. Det er det Sonic. Det er godt, det her. Hvad fanden ser ud nu, mand? Ej, men så skal vi stadig lige lægge det lidt tilbage. Sådan der. Du er sindssygt fast. Prøv at se, også heromme bagved og alt muligt herude siden, altså. Og helvede, du er hurtig, Robin. Du er en hurtig type. Nå, Robin. Det værste af det hele er, det er ikke engang det værste, jeg nogensinde har set. Så, nu har jeg været sød mod dig indtil videre. Nå, okay, jeg skulle måske have lavet værd med dig bare sagt, at det var slemt. Ja. Det er ikke det værste, jeg har set, men... Ja, men tidligere, der gav jeg dig nogle spikes og sådan der. Nu skal vi give dig Super Saiyajin. Super Saiyajin kan jeg godt lide. Jeg er personlig fan af Super Saiyajin. Ja. Nu skal du dø! Det er sådan alle Dragon Ball-episoder, det fungerer. Ja, præcis. Det er sådan tre episoder, hvor man skal sige det. Kommer det her så også til at tage tre episoder? Okay. Mange tak for at se med den her episode, guys. Nu ser vi med i næste episode, hvor vi skal se, om det faktisk lykkes, ikke? Sådan. Kan du løbe over dragbroen, eller folk, der er sådan god, kan man bruge sådan, jeg tror, 10 afsnit på eller andet. Ja. Og så ruer han ned, og så... Spoilers! Åh, oh, sorry. Åh, oh, så lang tid, jeg har slet ikke set, vel? Åh, oh, ja, okay, godt ord igen. Så... Så... Begynder det lidt at ligne noget... Det er rundt i noget, Molly. Rue bare hården, hvad fanden laver du? Get used to it. Get used to it. Det er så frækt, er det ikke? Sådan lidt smålummen. Get used to it. Det var den der, like, fucking lad med at klage, mand. Godt, jeg gik efter Super Saiyan. Jeg ved ikke, hvad i starten, ikke, da du sad og rodede med den nede, ikke? Jeg ved ikke, hvorfor, men det lyder som en saks i starten, så jeg bare lige, hvad? Hvad er det? It's just a prank, bro. Nej. Jeg pranker dig. Jeg klipper lige på skillet. Sådan revenge of the... Kom on, der. Revenge of the bald Lasse. Of the bowling putter. Of the bowling putter. Bowling putter, ha? Gummis. Skal vi huske, hvis I kan huske, hvor det kommer fra, guys, så er det rimelig cool. Vi skal det her please, please skrive, hvad det var, det kom fra. Det her hår heromme bagved, det har bare sit helt eget liv. Ja, du ser rimelig furious ud lige nu, så jeg tror faktisk, at der er vi næsten over en toer, fordi det ser sådan lidt mere voldsomt ud. Sådan etteren ser lidt mere kontrolleret ud. Kan du kigge ind i kameraet og sige kamehameha? Kamehame! Vi skal også lave hænderne. Kom, lave hænderne nu. Kamehameha! Det er det værste, ikke? Det værste er det, når du gør det i starten, ikke? Jeg sådan lidt, oh, fuck, man. Jeg tror godt, jeg kan den sådan... Jeg vil tilkalde alle jordens spirits i tre episoder. Og så vil jeg kende sådan en spirit bomb, og så virker den ikke. Robin, han er en anime. Vil du have lov til at se det super dine hår? Super dine hår. Nu er det lidt skævt godt nok. Men jeg tror, du forstår ideen af det. Ja. Specielt heromme bagved, der kan du godt nok ikke se det så godt, men... Jeg har puttet virkelig meget boks. Det er ikke, det er ikke, guys. Jeg vil kalde det her for flammen. Jeg er YouTubers flamme. Ah, det er Flamesman 1. Ja, okay. Så jeg er Flamesman 20 nu. Okay, ja, det kan vi også godt sige. God idé. Flamesman til second. Fint nok, men igen, efter at du har fået en vild haircut, så skal du til at have en lidt mindre vild haircut. Så nej, tænker, at, nej, nu skal du i gang med... Kender du Ludwig fra, hvad hedder det, Cooper-brødrene? Hvem? Ikke Cooper-brødrene. Cooper, Bowser. Han har jo sådan de der syv sønner der. Nej. Kender du Ludwig? Nej, lad være. Hvor man ligner sådan en lille, dingse. Please, no. Holy fucking shit. Dit hår lige nu. Holy fucking shit. Holy fucking shit. Prøv lige at vise det over til Sammy. Hvad er der sket? Holy fucking shit. Hvad er der sket, Fisk? Den reaktion, Sammy har, det bare sådan like, er det så stærkt, at den kan blive i den? Hvad har jeg sagt ja til? Just let it happen. Forresten, folks, nu vil jeg sige, hvad jeg har sagt ja til. Vi har faktisk lukket Sammy til, at hvis vi får 13.000 likes, ja, jeg ved godt, det er lidt højt sat, men det er nok, fordi Sammy kunne vurdere sit hår rimelig højt. Det der med, når ens kamera det sådan vælger at sige, ej, jeg er for varm til at optage mere, og så er det sådan, at så sidder man bare her. Ja, skal jeg så sidde med der, uden at se, hvordan jeg ser ud nu? Yeah. Ja, det skal du. Som jeg også vil sige, at det ikke var noget, det var, at Samrita, hun har i hvert fald sagt ja til, at vi får 13.000 likes, så må vi lege med hendes hår med hårspray. Så må vi gøre det her på hende. Ja. Så kan det vi... Det skal være 13.000 på hver begge videoer. Næh, 13.000 på... Næh, wow, det er fyldt med voks. Jeg kan ikke lide, at du sagde, hvor det er fyldt voks, ikke? For mig kører det sådan en...
lyde det ikke. Så hører bare, som om du rører hår ud. Du ved det. Det gør du også. What the fuck? Guys, det er det, jeg siger. Som sagt, jeg er de der gener der, hvor jeg kommer til at få meget lidt hår som gammel, ikke? De er bare i gang med at accelerere det lige nu. Hvad fuck mere? Selvfølgelig. Det skal da op og stå, skal det ikke det? Ja. Nej, så skal du bare have det hat på. Jeg har bare hattehår. Kan jeg være Lasse for de gamle dage? Det er fucking godt, det der. Det tager vi. Du laver lige en 180 til kameraet. Så, ej, altså. For helvede, det er flot. Du må godt få lov til at kigge dig selv i kameraet her nu. I kameraet? Kigger mig selv i kameraet. Du er Ludvig lige nu. Er det ikke sådan, det lyder? Det var sådan en pæn midterspilning. Ja. Han er ret cute. Skal have en mank. Første dag til skole. Skal have en pæn mank. Men hvis Sammy nu kan gøre... Men du laver mig om til sådan en der Yui fra Street Fighter. Hun har sådan nogle små rottehaler lagt med her. Jeg føler mig sådan en påklædningsdukt lige nu, guys. Det er du også, tænkt at se. Hvad for noget hår skal vi give ham nu? Jeg synes, vi skal... Hvad skal vi så titrere ham? Jeg ved, hvad for et hår vi skal give ham. Hvad for et hår skal vi give ham? Jeg synes, vi skal give ham det hår, som du havde i 2012. Oh god, det har han jo ikke langt nok hår til. Jo, jeg tror det ikke det. Prøv for helvede, Robin. Hvad er det dog, du har gjort ved dit hår, knægt? Han lyder ligesom en sur far lige nu. Jeg sagde jo, du ikke skulle tage ud på Sodavands diskotek og lege med Jimmy. Det er det faktisk næsten endnu længere tid tilbage. Oh god, this is your room. Bliver jeg... Skal jeg så en hat også? Vil du være attraktiv? Har du en hat? Så. Fuck, det er bare emo Lasse det her. Fuck, jeg skal sende dig et billede af mig sådan... fra fordoms dage. Fuck, det er det ligner noget af det hårde, der var, jeg havde på et tidspunkt. Fuck, hvor var jeg kikset. Ja, så ja, det er også nu. Ja, sådan der. Og så er bare at det eneste problem. Det ved jeg, det er bare det der ship der, det der lastbin, whatever, det er bare... Nej, det er Ropse. Kom nu her, flotte. Åh, oh, se. Ja, ja, så. Der bliver klemt på her, der kan du høre. Ja, der bliver klemt på. Er du så meget fucking voks i håret hele tiden? Jeg har næsten ikke noget voks. Guys, seriøst, nogle af jer, der bruger meget tid på voks, ikke? Prøver I seriøst så meget voks i jeres hår, så det bare begynder at blive så stift der? Nej, selvfølgelig ikke. Er det ikke ubehageligt? Det er kun hvis jeg skal ind på KFUK, eller KFM-KFUK, så skal du have så meget hør, ikke? Det er Solomands diskotek. Det var Solomands diskotek i Esbjerg. Der havde spiderne Solomands diskotek. Det er åbenbart. Det er så i gang med faktisk at fortælle en meget, meget slem barndomshistorie lige nu. Ja. Det er sådan, like... Velkommen til min video. Den her, det er ikke min ærlighed, det er min fejltagelse. Mine fejltagelser. Det her, det er bare for at vise, at Lasse er en fejl. Nummer 1, sådan der. Værsgo. Må jeg se? Eller så skal... Ej, så vi, ja, vi giver lige lidt mere her. Sådan der. Det ligner sådan ond anime-karakter. Sådan der. Ja, ja. Det er fucking meget det hår, jeg havde førhen. Prøv at kigge. Fuck, det er det hår, jeg havde førhen, mand. Hvad så muligt? Måske lige sådan fjernskægget sådan der. Det er meget godt, jeg aldrig har haft en emo-fase. Det er jeg rigtig glad for, at jeg ikke har haft. Hvad laver du nu? Hvad fuck gør du nu? Nu skal vi gøre. Nu må jeg lige emo-lasse, altså. Sådan. Det var da altid noget. Ikke emo-lasse. Tal så ordentligt. Det var da sådan dit hår. Ah! Jeg var... It's just a face, mom, Lasse. Det var en face, mor. It's not a face, mom, fuck. Det var en face, mor. Robin, han er svært ved at snakke, når jeg piller ham i håret. Ja. Det er alt den der hårvoks, der går ind i hjernen. Det. Nå, ja, det kender jeg godt. Ja, det kender Lasse også godt. Ah! Det gør det bare sådan en, der bare river fast i det der. Sådan. Ja, selvfølgelig gør det. Det første er sådan, at jeg hele tiden bare kan mærke, sådan, der ligger bare et hår på min næse. Altså, det her det er også rimelig fast. Altså, det her det er faktisk rimelig godt til dig. det hjælper ikke, når som Ritters første reaktion er... Okay, fint nok. Så går vi der til sidst, Robin, at vi deler dit hår op i tre dele, okay? En, det er det her, der består i midten. Og det her, det er, hvad der består i siden. Og det her, det er, hvad der består i den anden side. Så nu giver vi dig tre spikes her til sidst. Så bliver du til Eiffeltårnet. Jeg ved ikke, hvordan det bliver til et Eiffeltårnet, men det er noget med at gøre. Okay? Jeg føler det sådan, at du ved, jamen ikke, der kan man fortælle en historie med mit hår. Sådan lidt. Der var engang en, og så mødte en anden, og så gik det også til Eiffeltårnet, og så blev de kæreste. Og så kom der et bad bagefter, senere han ødelagde det. Er det ikke sådan alle kærligheds historie, de slutter? Ja, kommer et bad. Kommer et og så finder man ud af, at shit, alt det makeup der. Ej, lidt offensiv, Robin. Og så kommer der et bad, så forsvinder det. Og så er det bare sådan, at det er jo slet ikke den samme person længere. Og de levede ikke lykkelige til deres dagsætte. Præcis. Robin, du. Sand historie.
Based on a true story. Ja. Jeg føler seriøst, du bruger en skruetrækker eller andet. Sådan der. Yeah! Så blev vi færdige. Yeah! Prøv at se, hvor flot det var, du blev. Ved I hvad? Det her ikke. Jeg har Hachi fra Tekken. Åh, for helvede, du startede med dit hår. Jeg har Hachi fra Tekken. Er det ikke Hachi fra Tekken? Ham der, ham der, ham der, den ham der med strømhænderne var sådan nogle... Hvad? Strømhænder? Jo, han der kan skyde strøm ud af hænderne. Ja, ham du ser. Skal du huske at bløde lykke med det? Siger han, når det er. Hvad synes du om den her video her, Robin? Ja, interessant. Det var meget interessant, ikke? Sådan, ja. Jeg føler mig smuk nu, guys. Jeg føler mig faktisk distanceret sådan lidt. Jeg har fundet mit nye jeg, du ved. Jeg skal være Hi-Hachi eller en eller anden crazy ass. Igen. Hvis du møder mig på apoteket, ikke aktivt tager medicin fra mig, det er nok hjemmelavet. Du har brug for det. Det er nok hjemmelavet. Det stemmer i hvert fald for, at folk skal like denne video her, hvis var de godt kunne lide den. Jeg var i hvert fald stor fan af at lave den. Ja, det gør jeg også. Og jeg vil også sige, at jeg vil faktisk gerne høre jer hver dag, hvad jeres yndlings af mine frisyrer det har været. Og samtidig med, så vil jeg også sige til jer, at jeg ved ikke, om I bemærker det, men Lasses hår så heller ikke lige det mest fantastisk ud. Og det er fordi, at jeg har altså også været inde at lege. Med mit hår? Ja. Du kan se, det ser godt ud. Der er også noget video til Lasses på Lasses kanal, hvor vi har siddet og rodet med Lasses hår. Endelig gå ind og se den, det kunne være lækkert. Ja, det er også en god idé. Husk også at give den her video her, det kæmpe stort like, fordi hvis vi rammer 13.000 likes, så må vi få lov til at sætte samme hår med Horsbury. Så det kunne være rigtig sjovt, så kunne vi... Det er jo fucking langt, det er jo åndssvendt langt, så det kan garanteret lave et eller andet sjovt. Ja, det bliver døde lækkert. Robin er bare fuldkommen amazeballs, sådan wow, hårgelé. Så? Ser det forfærdeligt ud? Nej, det er smukt. Det klæder dig. Jeg synes, folk skal gå ned i kommentarerne og sige, at det klæder Robin. Nej, det skal de ikke. Det klæder Robin. Ikke lige det her. Jo, det gør. Jo, det er ikke sådan, jeg kommer til at gå rundt i min hverdag. Hashtag Robin er pæn. Ja, så behøver vi jo ikke engang ændre noget. Nej, lige præcis. Det er smukt. Så ved I hvad, folkens, vi vil sige til jer derude. Jeg vil sige rigtig, rigtig mange tak for at smide den her video her, guys. Jeg kan godt lide det, jeg sagde med, ikke? At jeg kommer til at... Og det værste, du har allerede været ude og tømme det en gang før! Mit hår! Det er altid meget dejligt at vide, men en af de her typer der mister sit hår med tiden, og så er det sådan, det er bare blevet accelereret rimelig meget. Det er sådan en kæmpe omgang. Men det er ikke så underligt! Det er ikke så underligt, at min hårbund den er bare like, totalt fucking gennemboldet lige nu. Velkommen. Det er du også. Mange tak for... Tak fordi jeg var der. Jeg er lige ved at sige en forkert sætning. Der er sådan mange tak for at gennembolle mit hår, men det lyder godt nok ulækkert. Det var også lidt, skulle det være en anden gang. Ja. Ja, okay. Det kan vi godt sige så. Vi vil sige mange tak for smag, folkens. Og ja, siger. Smukt det der.